Velkommen til Familiekanalen her i denne her uge. Vi har nu Bjarke Eriksen med os, og han er NLP-psykoterapeut. Og velkommen til dig. Tak skal du have. Bjarke, hvad laver en NLP-psykoterapeut? En NLP-psykoterapeut har i realiteten måske mange funktioner. En NLP-psykoterapeut kan være selvstændig psykoterapeut og arbejde med menneskelige problemstillinger og alt, hvad det nu medfører at være i krise og være i ubalance. En NLP-psykoterapeut kan også være underviser og kan være opkvalificeret som underviser og kan forstå og lave nogle forandringsprincipper på den facon, og det kan også være inden for konsulentverdenen. Så man kan sige, de kan være mange steder. NLP-psykoterapeut er i realiteten en ret bred uddannelse. Okay. Ja. Når jeg tænker ordet psykoterapeut, så tænker jeg en terapeut, som har at gøre med psyken. Ja. Men hvad står bogstaverne NLP for? Det står for neuro, altså nerverne, sanserne, det sansebaseret. Og det er jo sådan, når vi oplever noget, så bruger vi vores sanser til at opleve den verden, vi nu bevæger os rundt i. Du kender det, når selv måden, du for eksempel husker noget på. Da vi har været små drenge, og er kommet hjem fra skole og har åbnet døren derhjemme, og så duften af mors hjemmebagte boller. Det er sådan en måde, hvordan vores nervesystem, hvordan det er med til at huske os på noget. Ja, okay. Lingvistik, altså lingvistik, det er måden, vi siger ting på. Okay. Og hvordan kommenterer du dig selv? Der ligger sådan nogle gængse måder på, hvordan vi anskuer os selv. Det handler meget om, hvad tror jeg om mig selv? Okay. Hvad tror jeg om andre? Ja. Men er det kun verbalt, eller er det også tankemæssigt? Det er også tankemæssigt. Okay. Ja. Okay. Det er også tankemæssigt, fordi vi har i løbet af en dag et sted mellem 60 og 65.000 tanker. 90% af dem, det er genbrugstanker. Og mange af tankerne er jo lingvistik. Fordi det er jo i form af ord, og så ved jeg også godt omkring endet, omkring billeder og lyde og sådan noget. Men det er også meget omkring ord. Og det er lingvistikken. Okay. Du kan også høre det, når du bevæger rundt, hvordan er det folk, de taler. Ikke? Og så er der P'et, programmeringen, som handler så meget om, hvordan lærer du ting? Hvordan indlærer du nye elementer, og hvordan holder du også fast i noget af det, du kan? Programmeringsevnen er jo ret vigtig i forhold til når du skal have ny viden, sådan at du kan holde fast i den, så du ikke skal til at genindlære nye ting, så har man den her programmering. Det er deri, for eksempel vores vaner, de ligger. Og også meget stor vores erfaringsbase ligger omkring programmeringen. Ikke? Ja. Så det er meget af det, du plejer at gøre. Når du så kobler tingene sammen, så er det sådan, at du i løbet af tilværelsen har haft nogle oplevelser, og det kan der ligge noget sansebaseret på. Ja. Og den måde, du har oplevet det på, kan også betyde den måde, som du taler på det på, lingvistikken, hvordan du tænker på det. Ja. Og så kan det være det her med programmering, hvordan er det så, du reagerer på det. Så er det rent adfærdsmæssigt. Ja. Hvad er det, du gør i forhold til det? Så det er de her 3 ting, der går sådan i spænd over for hinanden. Ikke? Okay. Ja. Og hvis jeg så forstår det ret, så er det de her ting, altså noget med vanerne og hvordan vi tænker og hvordan vi sådan sanser ting, som I går ind og ændrer på, eller du går ind og ændrer på? Ja, som vi kan bearbejde. Noget af det, som de fleste, de måske nok har, altså det her med at have en fobi over for noget. Det kan være edderkopper, bare for at sige noget helt naturligt. Ja. Og hvis du spørger en, der har en edderkoppefobi, hvad er det for et tankesæt, hvad er det for en oplevelse, de har med edderkopper, så vil de sige, at edderkoppen, den er meget stor. Kæmpestor, ja. Kæmpestor. Den har lange, tykke ben med lange, sorte, kraftige hår på. Ja. Og de kan simpelthen beskrive den så stor og så farlig,
Men jeg har ikke indtil nu i hvert fald fundet nogen edderkopper herhjemme, der kan tage kvæletag på nogen som helst. Nej, men det er den, ikke. Nej, lige præcis. Men det er den måde, den bliver oplevet på. Ja. Og i og med, at den bliver oplevet sådan, så bliver det personens sandhed. Og der er det, vi går ind og justerer oplevelsen. Okay. Men vil det sige, at du rent faktisk vil kunne tage arachnofobi fra en person, som er virkelig bange for edderkopper? Ja. Arachnofobi, flyskræk. På mandag får jeg en, som kommer på grund af slangefobi. Så det fobiske reaktioner, det er faktisk ikke noget, der tager særlig lang tid at gøre noget med. Det må jeg bare ikke fortælle nogen. Hvorfor må du ikke fortælle det? Nej, det tager jo, altså jeg tænker så nogle gange, så kan jeg jo ligefrem have ondt af folk, som går rundt med edderkoppefobi. Ja. Og det kan jeg, fordi mange de gør det de har måske gjort det i en årrække. Ja. Og det tager, lad os sige, det tager mellem en halv time og 3 kvarter. Ja. Så er vi kommet ud af sådan en edderkoppefobi. Men vil det sige, at du tager den der store imaginære edderkop og skynger ned til noget, som er helt, helt småt og absolut ingenting der? Ja, fordi at så, når du forestiller dig den her store edderkop, den bliver koblet ned til en lille ting, så bliver indlæringen. For det første så sker det, mange gange oplever, at så når de ser den lille edderkop, så begynder de nærmest med sig selv at grine lidt over edderkoppen. Ja. De synes, det er lidt latterligt. Ja. Og så kommer der en anden følelse på. Altså, endet bliver justeret. De begynder at sige til sig selv, den har der ingen betydning for mig overhovedet. Slet ikke. Den kan da ikke gøre mig noget som helst. Så begynder ældet også at blive justeret. Og så er det, man grammerer sig til at have en mere afslappende adfærd i forhold til det, for eksempel omkring edderkopper. Ikke? Så du lærer bare en ny indlæring. Ja. Men er det ikke også det, som hypnotisører gør? Hvad er forskellen på at hypnotisere folk til ikke længere at være bange for edderkopper, og så det, som du gør? At arbejde med hypnose, det er at arbejde med underbevidstheden. Mange gange så er fobi noget, der ligger ude i bevidstheden. Nå, okay. Det er jo måden, en edderkop den opstår på. Når du hypnotiserer, så arbejder du på personens selvbillede, og personens følelser, og personens vaner og erfaringer. Når det handler om edderkopfobier, så handler det om, hvordan er det, jeg tolker den her edderkop, ikke? Hvordan jeg tolker den. Og tolkning, det skal være et bevidst arbejde. Ja. Og i hypnose, der slår du bevidstheden lidt fra, og taler ind til underbevidst. Det kan også sagtens gøres i hypnose. Det der bare er med, det er, at NLP er bygget op med nogle værktøjer, hvor du så efterfølgende selv kan arbejde videre med det. Okay. Og det er deri, jeg synes, at det virkelig er styrken, sådan i forhold til eksempelvis sådan noget, i forhold til hypnose, ikke? Ja. Men nu har vi brugt edderkoppen som et eksempel. Ja. Hvad kan man gøre med NLP ellers til at hjælpe mennesker? Det er sådan meget brugbart i stress, når folk bryder ned. Jeg bruger det også til depressioner. Jeg har også nogen i angst. Nogen, som har svært med selvværd og selvtillid. Jeg har også brugt det til mentaltræning, inden for sportens verden. Brugt til børn. Fantastisk til børn, fordi at det er så simpelt i sin opbygning og i sin struktur, og alligevel så effektiv. Så det kan bruges, jeg vil nærmest sige, det er faktisk noget lidt nemmere nogle gange at sige, hvor er det, at vi ikke bruger det henne. Og det er eksempelvis sådan noget skizofreni, og hvor der er nogle psykiske sygdomme, som er meget mere medicinkrævende. Der er NLP ikke særlig egnet. Nej, okay. Men det er jo de færreste, der render rundt med den type. Ja, altså, så det du siger, det er, at den kan faktisk bruges
Rigtig mange steder? Ja, bruges rigtig mange steder. Okay. Hvordan fangede du interessen for det her emne? Tilbage i 95 havde jeg en kollega, som begik selvmord. Nå. Og jeg var den sidste på arbejdspladsen, han havde snakket med. Mm. Og da jeg så får at vide, at nu var det lykkedes ham at begå selvmord, så begyndte jeg at få sådan nogle tanker om, havde jeg sagt noget, jeg ikke skulle have sagt? Var der noget, jeg kunne have sagt, som jeg burde have sagt? Var der noget, som jeg måske kunne have gjort, som jeg ikke fik gjort? Så igennem hele det her arbejde, så er det så, jeg begynder at finde ud af, at der er faktisk en masse uforløst i det her. Og det har jeg simpelthen brug for at kunne komme videre med. Yes. Så jeg ikke hang fast i sådan en følelsesmæssig oplevelse af, hvad det vil sige at være i social kontakt med mennesker, som har det lidt svært. Mm-hmm. Og så fandt jeg over NLP, og faktisk meget, meget tilfældigt, fordi det var under en uddannelsesmesse i Odense, kan jeg huske. Ja. Og der var Ole Vadum-Dahl inde og fortælle noget omkring NLP, og hvordan det kunne bruge omkring sanserne og sansernes struktur. Og jeg tænkte bare, da jeg havde været nede til den her workshop, jeg tænkte mig, det bliver jeg simpelthen nødt til at lære. Mm-hmm. Det er næsten for spændende til, at jeg bare kan lade det gå forbi. Og det startede jeg så med i efteråret 95. Men gik du selv til en psykoterapeut for at få bearbejdet nogle af de her ting først? Ja, jeg blev nødt til at få for at komme af med det her følelsesmæssige kaos, jeg også var i. Fordi der opstår en skyldfølelse. Ja. Og hvor skulle jeg gå hen med den? Der er jo ikke arbejdspladsen, hvis du ikke... Altså det var tilbage i 95, der var det, der hedder psykisk arbejdsmiljø. Det var en by i Rusland. Ja. Det var ikke noget, man gjorde noget ved. Så derfor synes jeg, jeg havde simpelthen brug for at tage et eller andet sted hen. Og der har jeg så læst i avisen om en dame her fra Esbjerg, jeg boede i Esbjerg på det tidspunkt, som var NLP-terapeut. Ja. Og det var sådan noget med at sende billeder op på væggen, mentale billeder op på væggen. Og så tænkte jeg, jamen det et eller andet skulle jeg jo gøre. Ja. Og hende gik jeg så ved i 3 gange, og fik vendt hele den her situation til noget positivt. Ja. Og så fangede det interessen for dig, fordi det, var sådan, det gik godt nok hurtigt, og det var godt og sådan ting. Jamen både det, at det var godt, men også det her med, at jeg havde fået noget med, som jeg selv kunne bruge. Yes. Altså jeg får nogle, så kan du kalde det værktøjer eller metoder eller noget, hvor når jeg står i en udfordring, og jeg synes, det her det begynder at blive svært, så har jeg nogle metoder, så havde jeg en metode til at komme videre, og det var ret fascinerende, ikke? Ja. Det var ret fascinerende. Det synes jeg, det var sådan lidt, at selv om sessionen den var over, jamen, så havde jeg lært noget. Jeg havde lært noget omkring, hvordan min egen psyke den fungerer, og hvordan mit følelsesliv det egentlig håndterer, når noget det begynder at blive lidt svært. Ikke? Men de her metoder eller værktøjer, er det sådan nærmest ens værktøj for alle mennesker, eller er det forskelligt fra psyke til psyke? Det er forskelligt fra psyke til psyke. Det er forskelligt fra person til person. Okay. Der er nogen, hvor forandringer det går forholdsvis hurtigt. Og så er der nogen, hvor det tager lidt længere tid. Okay. Og nogen har nemmere ved, og nogen har mere ro i hverdagen til at kan bearbejde noget, til selv at arbejde videre. Nogle de har det sådan lidt, for dem der er en lidt større udfordring. Ja. Og så er der selvfølgelig også det her med styrken i problemstillingen. Ikke? Altså selvom der er 2, der møder op, lad os sige, med stress, for eksempel brudt ned på grund af stress og udbrændthed, jamen så er altså forskellige måder, det skal bearbejdes på, og det bliver også gået i forskellige tempi. Så der er ikke noget, der sådan er. Der er nogle ting, hvor man siger, det her, det er erfaringsmæssigt set, så er det hurtigt at gøre noget ved. Og det er sådan, for eksempel, som vi siger, det der med edderkoppefobi. Det er sådan forholdsvis hurtigt. Erfaringsmæssigt, der er det hurtigt at få bearbejdet til noget. Ikke? Men ellers, når det handler omkring psyken og sådan noget, så findes der ikke rigtig noget sådan tidsskema. Hvad er så et eksempel på noget, som er svært at bearbejde, og hvor man kommer mange gange for at få hjælp? Middelsvær depression, OCD, altså tvangstanker og tvangshandlinger. Det er tidskrævende. Ja.
Det er tidskrævende. Og jeg har igennem de sidste 7 år arbejdet med folk, der går på sygedagpenge. For at gøre dem stærkere, både fysisk, psykisk og socialt. Og det er også noget, der tager tid. Altså afhængig af, hvor lang tid at de er gået syge. Men sygdomsperioden har været med til at sådan nærmest at bryde dem ned. Og det har en oplevelse af, at de ikke selv tror på, at de er til gavn. Ikke? Så det kan godt, det tager lidt tid. Og er krævende. Ja. Men er der nogle værktøjer, som er nogle af de der ting, som du nævner, som kunne være til gavn for folk derude, som de kan arbejde med selv? Nu snakker vi om, at psyken den er forskellig fra person til person, men er der alligevel nogle ting, hvor man siger, der kan man arbejde med sig selv? Så har jeg i hvert fald lige 2 ting, jeg har lyst til at måske kunne trække frem. Og hvor i hvert fald den ene af tingene ikke er nogen nyhed, vil jeg sige. Men jeg oplever bare, at der er ikke ret mange, der gør det anyway. Der er ikke ret mange, der gør det alligevel. Så jeg har lyst til at sige den alligevel. At om aftenen, når man sidder derhjemme, at man simpelthen finder 3 ting i løbet af dagen, som man har haft det godt med. 3 ting, man synes, det her, det var bare godt for mig. Og så prøve at være lidt detektiv på sig selv. Ikke? Altså at jeg mødt, altså nu har jeg mødt dig. Ja, ikke? Og det er jo sådan, når jeg så kommer hjem, så tænker jamen det var en fin fyr. Dejligt afslappet at sidde og snakke med, fantastiske steder, komme ned til. Det var bare, det var en god periode i løbet af dagen, ikke? Jo. Som finder sådan 3 gode perioder, og gør det til en vane, fordi så begynder man at fokusere mere på, at man har nogle gode perioder. Og det er specielt vigtigt nu her, når vi går ind i en mørke tid. Så det er sådan den ene ting. Yes. Den anden ting, vil jeg sige, det er, vi bruger meget det her med, du skal behandle andre, som du vil have, de skal behandle dig. Ja, den er sådan lidt den meget gængs, ikke? Ja, den kender jeg. Ja, lige præcis. Jeg kan godt tænke mig at vende den lidt rundt, og så indimellem tænke sådan lidt over for sig selv. Behandle dig selv, ligesom du behandler andre. Okay. Yes. Lige præcis. Fordi når vi behandler andre mennesker, så gør vi det med åbenhed, vi gør det med omsorg, vi gør det med kærlighed, vi gør det med nysgerrighed. Vi er meget mere åbne og tilladelige over for andre, end vi i bund og grund er over for os selv. Ja. Men skal vi ikke være lidt hårde ved os selv, og sådan, fordi hanke lidt op i os selv og sige, nu må vi hellere lige stramme os lidt an? Nej, jeg mener, hvis vi formår at motivere os selv, hvis vi formår at motivere os selv i en retning, hvor vi glæder os til dagen, og hvor de udfordringer, vi møder, at vi går ind i dem med en motivation, frem for at være demotiveret og skal hanke op i os selv. Fordi altså, der er aldrig nogen, der har vundet noget ved at skal slå sig selv over fingrene. Men nej, det er der nok noget om. Ja. men du har fuldstændig ret i, at vi er nok vores egen værste kritikere. Ja. Og det er bare sådan, at hvis du husker, der har været en reklame i fjernsynet, hvor man sådan kan høre, hun siger, åh, du er så smuk, åh, du er så dejlig. Ikke? Og det her med at kommentere sådan over for sig selv, det var næsten lige før man bliver rent til grin på den. Ikke? Jo. Det var ligesom ikke rigtig tilladt. Nej. Nej, altså det her med sådan lige at klappe os selv på skulderen, det er ikke, det er i hvert fald ikke noget, vi synes, der er positivt set. Nej, det er ikke i den danske model. Nej, det kan man ikke sige. Men det er sådan, at hvis vi lige kan få den vendt lidt, ikke? Hvis vi lige kan få den drejet lidt, prøv lige at behandle dig selv på en ordentlig måde. Prøv at tage vare på dig selv. Prøv lige, når du har tid til det, når du mærker din egen behov, så prøv at reagere efter. Yes. Prøv at gøre noget af det, du har lyst til.
Prøv nogle gange at spørge dig selv, hvad har jeg lyst til lige nu? Ja. Lige nu og her. Hvad har jeg så lyst til? Men siger du det med, at vi danskere ikke er voldsomt gode til at lytte til os selv? Altså, vi bare kører derud af i højeste gear, og så tænker ikke sådan rigtigt over, hvilke signaler vores psyke og vores krop giver os? Nej, men jeg synes, at vi prioriterer nogle gange lidt skævt. Mm-hmm. Fordi prioriteringen, den går lige så meget på, hvad er det, jeg tror, at andre tror om mig. Mm-hmm. Og hvis der er noget, man siger, vi alle sammen har til fælles, så er det, at vi vil gerne være okay. Ja. Ikke? Jeg vil gerne have sådan, når jeg kommer her hos dig, så jeg vil gerne have sådan, at du tænker, at ham Bjarke, han er okay. Ja. Det vil jeg jo gerne have, du tænker. Det er selvfølgelig. Ja. Det synes jeg også, ja, tak skal du have. Så kan jeg tilrette mig. Jeg tilpasser mig lidt. Mm-hmm. Så jeg sådan passer lidt ind i, hvordan det nu er. Ja. Og den tilpasning, den er helt i orden. Mm-hmm. Det skal den. Altså, det skal være en vis form for tilpasning. Ja. Ellers så kan vi slet ikke finde ud af det. Nej. Men tilpasningsgraden, den kan blive så markant, at vi tilpasser os til højre og til venstre. Ja. Og derigennem mister os selv. Ja, det er ikke så godt. Det vil sige, hvis vi sad herude i lobbyen, og vi så snakkede om, hvor du så siger, jamen, jeg har lyst til en gåtur. Og jeg så siger, jeg har lyst til en køretur. Hvad gør vi så? Så går vi ned til bilen. Ja, det kunne være. Men der er en af os, der automatisk vil sige, jeg kan også gøre mit senere, jeg kan også gøre mit bagefter. Ikke? Og så gør vi det, du synes. Mm-hmm. Det er også okay. Så vi negligerer lidt. Det vil så sige, vi overruler. Vi overser lidt vores egen behov. Mm-hmm. Måden, du kan se det på, det er hvis du lytter til folk, så det er det her med at høre, hvad er det, de ønsker. Mm-hmm. Ikke? Altså, de giver tit udtryk for, hvad de ikke vil have. Og det er fint. Ja. Det er rigtig godt. Det er jo en god forudsætning. Absolut. Men hvad er det, de vil have? Ja. Ikke? Altså, det svarer jo lidt til, at jeg går herned på banegården, ikke? Og så bestiller en togbillet, og hun så spørger, hvor jeg skal hen. Så siger jeg, det vil jeg ikke, men jeg skal ikke til København. Ja. Altså, hvor får jeg så en billet hen? Ja, det er rigtigt. For højst sandsynligt ikke nogen med. Nej, det er rigtigt. Og det her, hvor prøv lige at efterleve, prøv lige at behandle dig selv lidt godt. Prøv at lytte til dine egne behov. Ja. Mærk efter, hvordan er det at være dig. Ja. Men man skal jo heller ikke sætte hårdt nu i forhold til den der med bilen eller gåturen. Der skal man ikke sige, nej. Nej, og derfor så bliver der på et tidspunkt, så bliver der en form for tilpasning. Ikke? Ja. Vi skal nok blive enige om et eller andet. Mm-hmm. Jeg møder bare tit mange mennesker, så har der er noget, de har lyst til, men de gør det ikke, fordi der er ingen grund til, hvorfor skal jeg sige det? Det bliver alligevel som de andre synes. Lige præcis. Vi kender dem fra skolen også, ikke? Jo. Ja. Men hvad kan psykoterapi så gøre, hvis man er en af dem der, som er lidt selvudslættende? Jamen, giv nogle værktøjer, giv nogle metoder til, at du træner dig op til at få både en stærkere selvtillid og stærkere selvværd. Ja. Tro lidt mere på dig selv. Vi plejer gerne at sige, jamen, du er meget, meget mere end det, du er. Mm-hmm. Ikke? Jo. Fordi at jeg har prøvet mange gange, og jeg vil da anbefale folk at prøve det. Ja. Næste gang du tager ud og handler, så gå op til kasseekspedienten, kig dem dybt i øjnene, og fortæl dem, hvor glad og tilfreds du er over, at det lige præcis er dem, der sidder der. Mm-hmm. Og at det er fantastisk, den måde, de håndterer de varer på. Ja. Og det er bare lige præcis sådan som dem, der gør, at du har lyst til at komme i butikken igen. Ja. Ikke? Så vil du se, det vil de slet ikke kunne. De ved ikke, hvad de skal gå ved det der positive. Nej, de er vant til at få det negative. De er vant til at få det negative. Ja, lige præcis. Ikke? Og det ligger meget til de mennesker, der går efter andres behov, der overser deres egne behov. Ja. De ved ikke, hvad de skal gøre ved de her gode ting. Men hvis man kan begynde at modtage alle de her gode signaler, vi får, hvis man begynder at få en fornemmelse, få en følelse, få en forståelse af, at det er okay at være mig. Ja. Jeg er også okay.
Jeg kan også bidrage med noget. Jeg kan faktisk også gøre noget godt. Ja. Og jeg er faktisk meget, meget mere end bare... Ja, jamen det er rigtigt. Vi har ikke voldsomt meget tid tilbage. Jeg har lige nogle ting, vi skal nå også. Ja. En af dem, det er det her med, hvordan fremtiden sådan ser ud for psykoterapien. Altså, du nævnte selv, at på arbejdspladsen førhen, der tænkte man ikke rigtig på det psykiske arbejdsmiljø og sådan nogle ting. Hvordan står det til nu, og hvordan kommer det til at se ud, som du ser det? I hvert fald for NLP-psykoterapeuter, synes jeg, fremtiden ser rigtig god ud. Jeg synes, fremtiden ser lys ud. Vi har jo ikke nogen decideret godkendelsesordning her i Danmark. Desværre. Og håber jeg på, at på et tidspunkt det kommer. Men vi har desværre ikke nogen godkendelsesordning endnu. Men NLP-psykoterapeuter er den eneste psykoterapeutiske retning, som er registreret inde i Sundhedsstyrelsen. Så der er sådan en vis hånd i hanke med, hvad vi egentlig render og laver, og hvordan vi gør, og sådan noget. Og det i sig selv, synes jeg, er ikke en blåstempling, slet ikke, men det begynder sådan måske at blive lidt lyseblåt. Ja. Og jeg synes, at der er rige muligheder, og jeg synes, det er meget normalt, at folk de siger, jamen, jeg går til psykoterapi, eller jeg går derhen. Det synes jeg, det blev meget mere gængs i vores kultur efterhånden. Men der kan man sige, det er super. Jeg synes, det er super i orden at sige, jamen, jeg er et almindeligt menneske, og jeg har nogle ting, jeg går og slås med, og jeg har valgt nogen, som jeg gerne vil have til at hjælpe mig med. Lige præcis. Det er og det er en fornøjelse at komme ind og også lave noget socialt frivilligt arbejde med den funktion at være NLP-psykoterapeut. Fordi at det man kan sige, man sådan får lov til, ikke sådan at åbne op, men får lov til at styrke nogle mennesker, der har brug for at blive styrket. Og det kan kun lade sig gøre, fordi at de også er modne til at modtage. Ellers kan det ikke lade sig gøre, vel? Nej, det er rigtigt. Og så oplever jeg meget, at arbejdspladserne begynder at bruge nogle af de kvalifikationer, som vi har og kan bidrage med. Ja. Og det er jo godt. Og det synes jeg, det er rigtig godt. Ja. Jeg har selv arbejdet med psykisk arbejdsmiljø siden 99, og har udviklet kursus for, hvordan man som almindelig kollega kan hjælpe en anden kollega, der bryder sammen. Ja. Fordi der foregår mange arbejdsulykker osv. Nu her til sidst. Du er kommet med rigtig mange gode råd og ting og sager i løbet af det her interview. Men er der andre måder at få mere kontakt eller mere information på? Jamen, altså, jeg er altid meget velkommen at gå ind på hjemmesiden. Jeg har en hjemmeside, der hedder nlp-studie.com. Okay. Og derinde, der kommer en videoblog. Og den videoblog, den kommer med nogle forslag til, hvordan du kan træne i dagligdagen, og hvordan du kan, nogle små hints til, hvordan du kan gøre dig selv stærkere. Og det er gratis. Nå, okay. Ja. Så kan man simpelthen gå på din hjemmeside og få information om nogle værktøjer, som man lige kan bruge. Ja. Det var dog genialt. Jamen, Bjarke, det vil jeg lade være det sidste ord. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi du ville komme i studiet, og held og lykke med videobloggen og med arbejdet. Og jeg siger også tak. Det var rart.